Hej, jeg hedder Jane. Jeg er mensentiklærer, og det er mig, der har lavet konceptet ledbalancen. Mit udgangspunkt, når jeg ser en krop, det er altid at lave en holdningsanalyse. Og i en holdningsanalyse, så tager jeg udgangspunkt i de fysiske og statiske love, en krop altid er underlagt. Og for ikke at gøre det her så højtravende, så lad os trække det helt ned til tyngdekraften. Newton sad i sin æbleplantage, så begyndte han at filosofere over, hvorfor faldt æblet lige ned. Hvorfor faldt det ikke sidelæns? Hvorfor slog det ikke kolbøtter? Hvorfor faldt det ikke opad? Og det var der, han lavede sin formel på tyngdekraften. Den tyngdekraft, den er kroppen altid underlagt. Og ud fra den, så stiller jeg altid folk op, så man kan se, om man er i ledbalance. Det vil sige, at de store led er placeret korrekt oven på hinanden. Lige fra fundamentet, ankelledet, til knæled, hofteled og skulderringen. Og når man har stillet folk op der, så kan man lynhurtigt spotte, hvor det egentlig er, der skal sættes ind. Oftest ser jeg folk med rigtig ondt i nakken, men problemet stammer ikke fra nakken. Hvis man har meget overstrakte knæ, har det jeg kalder hængebuestilling, skyder hofterne meget frem, så laver man en forskydning i ledbalancen og i lodlinjen. Og til sidst slår det igennem op i nakken. Så når jeg skal lave et program for sådan en patient, så tager jeg aldrig udgangspunkt i selve nakken, men jeg begynder at se, hvor det er, vi skal stramme op, så hun kan slippe i nakken.